Hej og velkommen til Pro AV Broadcast Magazine. Jeg har været så heldig i aften at få besøg af en fantastisk mand efterhånden. Jeg har lært ham lidt at kende nu her. Erling fra Videotech. Velkommen igen, Erling. Det er helt fantastisk at have dig i studiet. Tak. Du har taget et meget interessant produkt med, som du meget gerne vil vise lidt frem af. Ja, jeg har forhandling af et produkt, der hedder Vidigo. Og Vidigo er lidt specielt, og jeg har mødt dem på IBC for 4 år siden, og snakket lidt med dem, og de er lidt anderledes end så mange andre ting, og da jeg sådan er teknisk interesseret i at se noget, som der er lidt anderledes, og lære nogle ting, og så tog jeg noget kontakt til dem. Og der har jeg arbejdet lidt med deres produkter et års tid, og så for et års tid siden er jeg begyndt at gå ud og sælge produkterne. Og de laver software, og det software, som de laver, det er faktisk... nu skal vi lige se her, vi skal lige have den her væk, sådan. De produkter, de laver, det er, at de laver blandt andet det, som jeg så på den her store udstilling, det var en videomixer. Den videomixer er tænkt helt anderledes end traditionel ME-videomixer i lag. Hver enkelt kanal kan krympes og laves i det areal, som man vil, og altid lægges ovenpå. Jeg ved ikke, om det giver noget, men det giver, at man faktisk kan lave rigtig, rigtig mange lag på sit videosignal. Og så lavede de det, at så på selve skærmen, der var det en touchskærm. Og det kan være, vi lige kan prøve at se her på legeproduktet her. Ja, hernede kan vi se, at der er 2 skærme, produktionsskærme her. Og de 2 skærme, det er touchskærm. Så når man nu skulle bruge videoplayer, så trykker man på skærmen, så plade den, start, stop, alt var touchskærm. Så alting var bygget ind, så jeg tænkte, det her, det bygger vi ned i pulten her til dig, så du kan sidde og lave det hele, samtidig med at sidde og snakke med mig. Jeg behøver ikke have nogen til andre. Det er måske lidt fremtidssikret, sådan, eller fremtidsdrømme-scenarie, men jeg synes, der var nogle ting i det her produkt, der var interessant. Det er det, der hedder, ja, det er det, som det hedder live. Altså, nu er der jo, hvad er det for en mixer, der står der? Ja, det er faktisk bare et keyboard, fordi at folk kan jo ikke forstå, at hvordan kan vi bruge en fader-kontrol på en monitor for eksempel, som der vil virke sådan. Det kan man altså teknologisk i dag, men folk vil gerne have et håndtag og en T-bar, sådan traditionelt, ikke? Så det leverer de selvfølgelig også, fordi de er interesseret i også at sælge nogle varer. Den er så integreret i forhold til touchscreen også? Altså. Ja, netop, fordi så kan man jo så vælge de forskellige input, der start og stop og sådan noget. Så er der en masse cue points på det, og man kan lave hvad kan man sige? Man kan lave nogle introer, og det, som det er meget stærkt i det, det er, at det er lavet alt sammen i en standard PC'er, så det kører Windows. Og der kan man så gøre det, at man kan addere en masse eksterne ting til. Det vil sige automatisering. Kan man for den her stakkels lille mixer, som der er bygget over nogle grabberkart og sådan noget, den kan man få til at lave en masse faste introer. Så når det nu er, at man har nogle sekvenser, bygget sekvenser op af automatisering, så kan man faktisk få den meget simpelt plæde nogle sekvenser, introer, eller hvad pokker det nu er, eller... Så automatikken er enormt stor på den her ting. Så hvis man skal lave trav eller lotto eller et eller andet i den stil, hvor der er de samme ting, der går igen og går igen og går igen, så i stedet for produceren, han går en masse funktioner igennem manuelt, så er det gemt i en sekvens, og så afspiller man simpelthen bare sekvensen, og så klipper den mellem de ting, som der nu skal klippes. Okay. Det er legeprodukter lidt om det. Og det samme produkt bruger vi faktisk i det, der hedder Visual Radio. Der har de bare lavet en anden integration. Så integrationen til Visual Radio, det er blandt andet, at man har sådan et lille pantilkamera her fra Panasonic. De kører faktisk rigtig godt styringen af det. Så der er remote-styring af kamerahovederne fra enheden. Der er presets, der er zoom-ture, alting til at integrere det. Plus at man så har integreret det til et radiostudie, hvor der sidder og snakker i mikrofoner. Så switcheren automatisk skifter til det kamera, som jeg sidder og kigger i nu, når mikrofonen er tændt her. Så der laver man en forberedelse i studiet, den der bruger den mikrofon, bruger det kamera, og så videre, så videre. Så der sker en automatisk afvikling af sådan en radiostudie. Så live tv-radio? Ja, og der er nogle gode illustrationer her på deres hjemmeside, nogle små trail, hvor det fortæller lidt om, hvordan og hvorledes det her er lavet. SVT ved jeg, at de har et lørdags morgenshow hver lørdag, hvor de bruger det her. Så det er altså noget, der bliver streamet ud til nettet. Okay. Så radioprogrammer, der bliver streamet ud på nettet. Man kan bruge
Det videosignal, der kommer ud af, kan du bruge det til, hvad du vil. Så jeg ved også, at P1, Danmarks Radio P1, mener jeg, har haft det som et projekt at affotografere folk, der sidder i studiet, når der er noget debat. Men det er lavet traditionelt vis med almindelige svitser. Det her, det er sådan et automatiseringssystem. Så det kunne være, at jeg skulle ringe til Danmarks Radio og spørge, om det ikke var interessant. Det ikke lige var noget for dem. Ja, det kunne være. Så laver de også playout-server. Det er mest en MPEG-2 playout-server, for det er et hollandsk firma, det her. Og de sidder altså og udvikler software nede ved Hovedbanegården nede i Amsterdam. Dem, der har været på IBC, de kender sikkert Red Light District. Det er faktisk lige omkring hjørnet der. Meget hyggelige fyre. Det er ikke så langt derfra. Nej, det er bare lige et stenkast. Og det er fantastisk at stå deroppe, og på 7. etage har de en dejlig kantine at stå og kigge ud over. Så de laver nogle ret gode fester på IBC-tid. Men det er en biting. Det er lige siden af. Ja. Men i hvert fald, playout-serverne her bliver i Holland, er det MPEG, der er formatet, så selvfølgelig er det, de starter med. De arbejder også med efterhånden andre formater med integrerede flash-systemer, altså grafiske ting og sager. Så har de det, der hedder Graphic. Graphic, det er faktisk en flash og en airplayer. Og grafikken er jo i dag lavet lidt anderledes, end man gjorde i gamle dage, da jeg sad med en 4A type generator. Og bare skrev en tekst og crawl og roll og sådan, og så kunne det ikke andet. Her der er jo masser med banner, med baggrunde og forgrunde og roteringer og flasher og animationer og alt muligt. Det er det, at de kan afspille og afvikle. Så hvis man genererer ting i Adobe Flash eller R, så kan man bruge deres maskine til at afvikle det. Både upstream og downstream. Er de systemer, er de integreret i hinanden, så man sådan set kan købe en samlet pakke? Ja. I live-systemet, som vi startede med, der er jo 2 grafiske kanaler allerede. Der er også 4 airplayer. Okay. Så det er der integreret i. Men man kan købe den efter, hvilken konfiguration man vil vælge. Hvor stort ens behov er. Ja. Den sidste her på toolboxen, det er faktisk, hvad vi har brugt her i aften. Så hvad I har set af billeder direkte her, det er simpelthen taget fra toolboxen, og det grabber jeg på internettet og sender det over til produceren, så han kan klippe det på. Så jeg kan simpelthen grabbe en del af det. Og det kan jo være YouTube, og det kan være alverdens ting og sager. Kan du prøve at vise lidt, hvordan det virker? Ja, det kan jeg godt. Så hvis nu, at jeg vil generere en nyt område. Jeg vil for eksempel lave det område, som der ser sådan her ud. Lad os bare gøre sådan. Så aktiverer jeg et hjørne af det. Af skærmen. Så det areal, som jeg har her, det er det, som jeg lægger ud på det fulde SDI. Jeg kan godt gøre det, at jeg kan krympe det og lave det mindre. Nu er det jo ikke særlig illustrativt, det her. Kombinere flere billeder på det samme skærm? Eller? Ja, jeg kan kun grabbe en gang jo, selvfølgelig. Ja. Men her er det jo meningen her, som et indkommende signal eller et eller andet, en YouTube-video kørende over studieverdenen siden og snakker om det, eller hvad pokker det nu kan være, ikke? Så det er den, vi har brugt hele aftenen her, så jeg kan lige gå tilbage. Det er faktisk nogle ting, som de gør, det er, at de er meget interesserede i at lave det så simpelt som overhovedet muligt at bruge. Så nu er vi tilbage. Den sidste ting, som den har, jeg kan også lige nævne, at sådan en maskine her er jo også, for mig er det jo lidt fantastisk, eller hvad man kan sige det, men det er jo teknologien. Det er jo både standard definition og high definition og 4.3 og 16.9, både 720 og 1080 interlaced format. De switchbar simpelthen på det, så jeg kan give det signal, som man nu har behov for til det miljø, man nu arbejder i. Det tager bare mod det hele. Ja. Den sidste ting, den jeg kan nævne på den, det er, at den har en Skype Return ting. Og Skype Return, det er, at der sidder Blackmagic Card i her. Og det Blackmagic Card kan komme med en ekstern SDI-kilde, og det kan være HD. Den kan vi lave en forbindelse til en anden maskine over Skype. Og der kan man faktisk transportere en ret høj billedkvalitet, og selv i HD også, over Skype. Fordi at den tager det ukomprimerede SDI-signal ind i sig. Det er ikke en lille kamera, som der sidder heroppe, og der processer videosignalet til Skype normalt. Så hvis man har en upload-hastighed på en 3-5 megabit, så kan man lave en vanvittig høj billedkvalitet på det. Okay. Så hvor det er, at man har mulighed for at have en fast forbindelse, selvfølgelig kan man også køre 3G-netværk, men det er altid variabelt nettet, hvordan det er. Det er bedre med et fast kabel, og så vide, hvilke
båndbredder har jeg til rådighed, så jeg kan streame det ordentligt. Så det kan den lave altså fra punkt til punkt. Det kan være mellem tv-stationer, eller det kan være til en sportshal. Det er en billig måde at gøre det på. Er det noget, du kan vise os lidt af, måske? Eller tør vi ikke rigtigt? Nej, vi tør ikke rigtigt her, for det, nu streamer vi jo også på samtidig. Ja, det gør det. Det virker, og du har prøvet det af. Ja, vi har jo set det her til prøverne også. Ja, vi har prøvet det lidt. Jeg har en forbindelse til Løje, som jeg godt kunne åbne, men vi ved ikke rigtigt, hvad der skulle ske just nu. Så nej, vi lader den være ved det, men man kan bare åbne en Skype. Her, sådan ser det faktisk ud, og her kan jeg så vælge den kontakt, jeg nu har. Ellers er betjeningen hele vejen igennem den normale Skype. Hernede. Den standard Skype-applikation her. Ja. Det er det samme, man gør. Opretter og afmelder folk på sin Skype-konto. Det er fuldstændig samme. Ja. Og så vælger man dem her, når man nu skal til at have fat i dem. Så vælger man dem her og ringer op og afslutter. Andet er der ikke. Så kan man sætte den til at lave et autokald og en automatisk modtagelse. Det er det, Løje har sat op derinde. Ikke? Ja. Men sådan er det. Men det ser faktisk temmelig imponerende ud. Selv jeg var faktisk også temmelig imponeret over billedkvaliteten i HD, hvordan de kan lægge det ud. Det er utroligt. Ja. Det ser ret fedt ud. Hvad så det der Vidigo. Ja. Vidigo. Er det baseret på open source, eller er de lukket meget af? Altså, det er lidt det, der ligger i markedet i øjeblikket, synes jeg. Enten så kører man open source, eller så lukker man sig ind i sig selv, ikke? Alt betjeningsmæssigt, altså alle de ting, som du skal kunne interface til andre ting, er jo efterhånden på et XML-art. Og lad mig prøve at forklare ganske simpelt. Hvis vi har et regneark, hvor der står datamæssigt, kryds af her og skriv gult. Det kan godt være, at nogle andre de siger, sæt kommaer ud for alt gult. Det er den samme instruktionssæt, der er. Så det gælder om at oversætte den ene instruktionssæt til det andet instruktionssæt til at gøre den samme ting. Og sådan er XML-integrationen i tingene, hvor man skal oversætte. For der er nogle forskellige nyhedsbureauer, som der har forskellige interfaces, og de arbejder med forskellige XML-arks-systemer. Det kan man oversætte, og så kan man integrere det for eksempel til mixer og sådan noget. Okay. Så man kan få automatikken fra redaktionerne ind i systemet til at gøre nogle forskellige ting. Skal jeg jo altså lige høre et meget vigtigt spørgsmål i forhold til det her. Hvad koster så noget her at installere? Altså, denne her, der er jo forskellige produkter, men toolboxen som sådan, den koster 39-40.000 kroner for en komplet enhed med PC, en Z420 og grafikkort og hele lortet. Alt på. Og så kan man gøre det, og det var også en ting, som jeg tænkte, det var faktisk ret godt, og sådan en softwarefirma, synes jeg, der var interessant. Det var, at de laver en totalløsning, så du kan købe dig til også ekstra servicekontrakt, så via TeamViewer opdaterer de din maskine. De hjælper med at sætte den op, de hjælper dig med at gøre de ting nede fra Holland af. Der har de et stort servicekontor. Ja. Så de laver en turnkey-løsning. Det er ikke bare noget, du downloader, og så sætter du en nøgle i, og så skal du spille. Så du sidder ikke selv med problemet. Du kan købe den færdige kasse. Du kan også nøjes med at købe softwaren. Så hvis du har en i forvejen, og ved, hvordan det kører, så kan du måske nøjes med den næste med at købe softwaren. Okay. Eller have en hardware, der både kører grafik og toolbox. Sådan kan det også kombineres. Er der nogle steder i Danmark, der kører med det? Ja, Nordisk Film har det, og TV Fyn har, og Løje har, og et par stykker til. Så det er positive tilbagemeldinger? Ja, det er toolboxen. Den er jo rigtig, det er et meget godt stykke værktøj til at grabbe, eller til at playe nogle videofiler, for den har også sin playersystem. Der har den en VLC-player, som der player alt ud til et SD-signal, så det passer fint for infrastrukturen på en tv-station. Det kan man nemt arbejde i. Ja. Det virker som, det er meget nemt at arbejde i selve systemet også. Jeg synes helt fantastisk, den der grabber-funktion er meget vigtig. I dag, hvor mange ting bliver uploadet, for eksempel på YouTube, at man decideret kan gå ind og hente noget derindefra. Ja. Men tak fordi du præsenterede os for det her. Det var jo meget interessant. Jeg er helt sikker på, at der er nogen derude, der nok skal finde brugbarhed for det her. Vi er tilbage lige om et øjeblik.